og velkommen til april måneds champagne-video for Champagnekælderens Champagneklub. Simpelthen. Og jeg dobbelt op på champagne-elskere i den her måned, så det er jo bare dejligt. Sammen igen. Yay. Altså. I den her måned skal vi til Valet de la Marne og et hus, som vi ikke kender i forvejen. Veuve Olivier Effis. Som Veuve betyder enke, så vidt jeg er informeret. Ikke? Ligesom Veuve Clicquot, det er også en gule enke. Ja, ikke? Så det er Olivier enken, og det stammer faktisk helt tilbage fra 1922 ved en dame, som hedder Liliane. Det hedder min søster næsten, hun hedder Liliana. Ej, hvor cute. What a coincidence. What a coincidence. Og så har det simpelthen mere eller mindre været drevet af kvinder, eller en kvinde ad gangen, op igennem årene her. Og der står også bag på deres etiket her, une femme, une culture, un vin. Altså en kvinde, en kultur, en vin. Så det bliver stærkt, og det skal vi jo simpelthen til at smage på nu. Vi har at gøre med et blend, som er 40% Meunier, 35% Pinot Noir og 25% Chardonnay. Så alle tre druer, eller alle tre hoveddruer, bevares repræsenteret. Mm. Det er en vin, som er baseret på årgangen 2012. Så der kan vi jo, tænker jeg, forvente os... Modenhed. En røvfuld syre. Ja, også det. Og 6 gram sukker. 6 gram sukker? 6 gram sukker. Så... Og vi har jo reservevin 40% fra 2011 Det har vi også. Så lidt ekstra så, sådan... Så på den måde kan man sige, det er jo ikke den der... vi har jo ofte stiftet bekendtskab med 2012'erne som meget opulente og modne vine. Det kan godt være, den bliver balanceret lidt af det her 11. Det må vi lige prøve at se. Lige præcis. Og nu sidder I måske derhjemme og tænker, holy smoly, I har meget udstyr her på bordet. Altså. Ja. Og det er fordi, at vi har fundet ud af, at det fede, det er jo at lave sådan en tv-køkkenkoncept. Ikke? Så det er jo simpelthen, vi har snydt lidt, forberedt os hjemmefra. Så hvor før i tiden, så var det jo det der med at åbne en flaske, smage på den, vente til dagen efter, smage den igen. Så tænker vi nu, vi har 2 flasker på samme tid. En er blevet åbnet i går, en har vi lige åbnet nu. Og så smager vi dem simpelthen op mod hinanden. Og venstre glas er naturligvis den flaske, den nyåbnede. Ja, og højre glas er den, der har stået et døgn og fået lidt luft. Og så får vi smag for, hvordan den har udviklet sig, hvis den har det. Ah, formodentlig, men det må vi se på. Det er det. Det gør de fleste jo. Skal vi starte med venstre glas? Lad os gøre det. Så det er altså den, der lige er blevet åbnet. Ja, altså... Meget grønne reflekser, synes jeg faktisk. Der er grønne reflekser i det. Ikke? Men ikke... Altså, vi har set dem sådan, ikke sådan helt stilkede. Nej, men i forhold til det 40% Meunier, og så yderligere 35% Pinot Noir, så synes jeg da godt nok, den er meget grøn i det. Nå, vi dufter. Super friske noter også. Åh, det dufter godt. Ja, det gør det. Hva? Der er det... Ej, ja. Altså, jeg har rigtig... Det er jo altid, nogle gange, så bliver man jo nogle gange sådan lidt... jeg havde en periode, hvor jeg duftede akacie, honning og ingefær. Jeg får de der lidt modne noter. Det er sjovt, fordi det tager mig sådan ret meget i tiden, synes jeg, i virkeligheden. Ja. Jeg synes, Meunier faktisk træder frem. Ja, jeg skulle også til at sige, at den dufter meget gult. Men det er jo også selvfølgelig 40% af vinen. Det er det. Når jeg siger, at det dufter gult, så er det simpelthen fordi, at Meunier for mig, det bare dufter gult. Det dufter af gule blommer, det dufter af gule æbler, det dufter af stenfrugt, fersken, nektarin. Pære, synes jeg også. Den pære, lidt, ja, præcis. Nærmest kvæde også, ikke? Præcis. Og faktisk, når du siger honning og ingefær, så har jeg altså også sådan noget. Honning og ingefær, den har sådan en lille spice-ting på. Dejligt. Ja. Men også, jeg synes, der er en god ryggrad og noget friskhed bagved. Ja. Så man ikke, det bliver nok ikke for tungt i virkeligheden, men altså, nu prøver. Ja. Skal vi ikke kaste os ud i det? Jo, altså umiddelbart så har jeg bare lige lyst til at sige, autolyse-wise, jeg har ikke sådan super meget sådan noget røde noter og sådan noget. Der ligger en lille bitte sådan en ristet tone, men det er ikke voldsomt. Det er slet ikke som det der hemgæbte surdej, vi nogle gange har oplevet. Sådan fungerer det ikke. Nej, det smager. Lad os gøre det. På trods af 6 gram sukker. Er det virkelig... Vi sidder bare tuder. Ja, det er virkelig... Der er gang i syren. Hold da op. Ja, der er virkelig meget syre. Enorm gang vin. Helt vildt. Og så noget Granny Smith æble. Totalt meget Granny Smith æble her. Masser. Ja. Men også den modnes type stadigvæk er på det der Granny Smith. Jeg synes, limen også står igennem. Ja, rigtig meget lime. I virkeligheden, jeg er virkelig overrasket, for jeg har slet ikke forventet det her af en kombination af 12 og 11.
Jeg synes, det her det er rankt, det er friskt, helt super friskt. Enorm elegant mus. Mm. Vi kan også se, nu har vi det jo et andet glas, som har været åbnet et døgn, men altså meget, meget, meget fine, elegante små bobler. Ja. Lækker mundfyld, og altså, jeg synes, den der eftersmag bliver ved og ved og ved. Ja, det gør den. Og den slutter faktisk sådan lidt krydret mineralitet. Det er, ja. Og den har jo altid været diskuteret, den nogle mineralitet, men den er der. Vi må kunne tale om mineralitet, når vi snakker om den her type vin her. Altså, jeg er jo fortaler for, at man gerne må bruge udtrykket mineralitet. Man skal bare være klar over, det er ikke fordi, jeg siger, der er kridt nede i mit glas. Nej. Jeg siger bare, at jeg får en fornemmelse, som om jeg har slikket på en våd sten eller sådan et eller andet. Og det er det, der for mig, sådan, det er det, jeg forbinder, når jeg bruger ordet. Man må også kunne dufte en våd strand nogle gange, og sådan, så der er en note på det. Ej, hvor spændende. Mm. Det er altså en vin, der virkelig vil frem. Jeg glæder mig rigtig meget til at smage det glas, der har været åbnet, fordi den her vin virker en lille smule lukket. Ja. Virker meget sådan stringent og stram, og det vil sige, at lidt luft vil nok gøre den rigtig godt, så den lige fik lov til at ånde. Skal vi ikke finde ud af, om det har gjort det? Jo, jeg skal lige sige, at vi har jo åbnet de her flasker omkring 6-7 grader. Ja. Og det kunne godt være, at der en lille smule temperaturforøgelse her vil gøre godt for vinen. Så lige åbne de her aromaer en lille smule op. Helt klart. Så stemmer vi lige om selve det her, den har fået lidt ilt, åbner den op. Lad os lige dufte først her. Okay, ja, altså. Modent. Meget mere modent. Ja, og brioche. Altså her kommer de der sekundære noter, altså de autolytiske noter, det der kommer fra kontakten med gæren, ikke? Det kommer her, det dufter af croissanter. Ja, helt sikkert. Og smør. Og så også, der er lidt laktisk i det, en lille smule. Jamen, det er det lige præcis. Ja, ja. Sådan lidt A38. Ja, smør, sagde jeg også før, ikke? Ja. Nå, lad os prøve. Ja, det gør. Stadigvæk. Det er stadigvæk rangt, men det er mere accessible nu. Jeg synes stadigvæk, syren er vild. Ja. Skyller stadigvæk over mig. Ja. Men jeg synes, den falder mere til ro. Ikke syren falder til ro, men det bliver mere modent nu. Jeg synes, det her var virkelig sådan en mundstrammer. Altså, det må man sige. Det var sådan en rensning af paletten. Ja. Der kommer også sådan nogle marcipan-noter og sådan noget lidt mere på den, der har stået åben. Ja. Mussen har lagt sig en lille smule, men den er faktisk ikke, blevet flad, den er bare blevet mere cremet. Overhovedet ikke. Mm. Og i virkeligheden minder den meget mere om en 12'er i sin rene stil, synes jeg, end det første glas gjorde. Ja, så det vil jo sige, her har vi igen at gøre, det er jo ret sjovt at opleve det her, ikke? Altså man får den her forskel. Ja, det er. Hvis man virkelig godt kan lide det her stramme, stringente, du ved, nærmeste, jeg har lyst til at sige brydende tyre, udtryk. Ja. Det er det jo ikke, for der er 6 gram. Og husk lov for, at de har puttet 6 gram i. Eller havde det været næsten det umuligt, tror jeg. Det. Ja, altså. Så har vi jo næsten været over i Delovance og Sauvage, som var rent druesaft. Ikke? Lige præcis. Men hvis man godt kan lide det der stramme, stringente udtryk, så er det bare på køl med den der. Yep. Drik den ved de der 6-7 grader. Yes. Lige når den er åbnet, bum bum, så kører det. Hvis man hellere vil have den en lille smule afrundet, lidt mere cremet, lidt op i temperatur, måske lidt større glas. Lidt mere autolytiske og lidt mere modne noter på, på næsen her, ikke? Også på paletten. Så lad den lige stå et døgn. Ja, eventuelt altså, måske et enkelt glas af den, ikke? Yes. Så der lige kommer lidt luft i flasken. Lad den stå et døgn. Og så eventuelt, jeg tror også godt, jeg kunne tænke mig at prøve den her med et større glas. Altså simpelthen give den lidt mere areal, lidt mere rum. Det kunne sagtens trække. Og et rødvindsglas med den. Yes. Hvorfor ikke? Det skal I glæde jer til. Det bliver virkelig spændende, det her. Ja. Det er spændende. Det er spændende. Hold da op. Samme vin, så forskellighed. Og hvad tror du ikke også, den vil kunne ligge? Jo, altså jeg tror... Er det syre der? Jo, syren vil helt klart give den noget livetid. Jeg tror, at Monin jo så vil ikke være den druge, der vil bidrage til den længste... Altså vi har ikke de her Côte de Blanc 25 år plus overhovedet ikke. Men jeg tror, altså der er ikke noget problem i at lade de her flasker ligge 5, 6, 8, 10 år. Ingen problemer i det. Det tror jeg ikke. Det skal I glæde jer til. Ja, gør det. Skål. God fornøjelse med det.